fra Skive. Oh ja, og det er mig. Og i dag skal vi ud og køre på Trier motorcykel. Det bliver spændende. Om jeg vælter og slår på. Motorcykler, vi skal ud og køre på. Der er ikke meget at sidde og sidde på, men man skal også stå op det meste af tiden. Julie, lad nu være med alt det blære. Her, der får jeg faktisk skæld ud, fordi jeg har glemt at tage sådan en sikkerhedsstrop på, som gør, at motorcyklen går i stå, hvis man falder af, ellers vil den bare fortsætte. Ja, ja. Og her. Nej. Nej. Jule. Ikke bande. Nej, nej, nej. Nå. Nyd filmen. Ole, som I kan se her, har vi vist nogle tricks senere hen. Jule laver ikke så mange tricks. Kollegaer har indvilliget i at lægge sig ned på jorden, og så skal Ole flyve over hende på motorcyklen. Bare ved at hoppe med den. Ja, jeg tør næsten ikke se igen. Op og køre i skoven. Jamen, nej. For at være ærlig, så turde jeg ikke. Og nogle gange, så er man nødt til at sige nej, selvom det kunne være fristende at prøve. Nå, tak fordi I så med. Tak for likesene og det hele. Vi ses! Nå, i dag skal vi ud og køre på motorcykel. Ja, det er et rensdyr med motor på. Julemanden fra Skive.